Tænk nu, hvis det er sådan, at årsagen til, at mange mennesker bliver syge, psykisk syge, at det ikke bare er DNA'et, RNA'et og mennesket selv, der er noget galt. Men når vi spiller artificiel intelligens, musik, det der, det er lavet af et menneske. Der er noget, der kommer fra et menneske, et menneskes følelse. Hvad nu, hvis det er den mærkelse, at mennesker ikke tilhører noget til artificiel intelligens, der stormer afsted?